sådan en skanse. Død. Nej, til her. Der er en til der. Dig. Hvorfor klikker du på den her video? Det ved jeg godt hvorfor. Enten et. Number one. Fordi du godt kan lide 2. verdenskrig. 2. Fordi du godt kan lide at se mig. Og hvis du godt kan lide at se mig, og du ikke allerede har gjort det, så tryk på den der subscribe-knap, og tryk på klokken, så du altid er notificeret. Notificeret, jeg ved ikke hvad det hedder. Når der kommer en ny af mine videoer ud. Det vil hjælpe mig meget, og det vil betyde ret meget for mig. Og så tryk på like-knappen, hvis du godt kan lide, efter du har set videoen. Ikke før, men efter, hvis du godt kunne lide den. Men lad os bare komme ind i videoen. Okay! Hvis webcam-kvaliteten er lidt dårlig, så er det fordi, jeg sidder og optager om aftenen. Men det her er simpelthen et nyt spil her på min kanal. Og som I kan se, jeg har ikke spillet det sådan vanvittigt meget. Men jeg synes, det er et ret sjovt spil. Det er sådan en 2. verdenskrigsspil. Jeg sad på Steam og kiggede efter nogle 2. verdenskrigsspil. Jeg overvejede lidt Battlefield 5 og Call of Duty World War 2 Edition. Og fuck, det hedder. Men så jeg, at det her var gratis. Og så tænkte jeg, jeg tager ikke skade af at prøve det. Og nu har jeg simpelthen valgt at blive russer, jeg synes det er ret sjovt. Og jeg har skal bruge en rifle, og jeg skal bruge en submachine gun. Jeg bruger en submachine gun. Meget bedre. Og så tænker jeg bare, hvis vi siger to battle. Og vi siger noget advanced assault first encounter. Sådan her. Oh, capture and hold. Lad os sige det. Men jeg tænker bare, at vi ses, når vi kommer ind i en battle-fight. Okay, jeg kan simpelthen se, at vi kommer ind i en battle, og det er nede ved The Black Sea, den sorte sø, eller sorte hav, sorte hav. Og det ligner, at det er noget Istanbul, eller hvad fanden er den anden hedder, Krimhaløen, vi skal, jeg kan ikke se det. Der er to lille stjerner, jeg tror, det er på Krimhaløen, vi skal kæmpe faktisk. Så, ja. Yeah. Det skal nok blive spændende. Lad os lige kigge. Nej, det var det ikke. Jeg blev helt forvirret der. Vi skal simpelthen kæmpe øre. Hvilket land er det der? Åh, det er ikke Bosnien. Nej, det er det ikke. Det er jo... Det er i hvert fald det tidligere Jugoslavien. Det ved jeg. Men den starter om 69, 68, 67, 66 sekunder. Og de talte ned. Så tænker jeg bare, at vi starter video, eller som, så starter jeg video. Klip 3, 2, 1, nu. Vi tager en bil, fordi sådan en har jeg. Det her spil, der kan man sådan, der er nogle spawn points, og så nogle capture points. Vi skal simpelthen capture det her varehus her. Og jeg har simpelthen spillet lidt, så jeg har allerede en bil. Med noget ammunition om bag, kan I se. Og så kører vi herhen og holder her tæt på indgangen. Og så skal vi simpelthen ind og capture det her. Og jeg gætter på lige om lidt, så kommer de herhen. Sådan plejer det der at være. Ja, I kan se, de løber derhen, men jeg gider ikke skyde, fordi det er sådan ret close range våben det her. Okay, nu skal vi bare defend det på det, fordi nu har jeg captured det. Jeg håber, at min teammate skal finde ud af. Dø! Åh, det var min mate, det der. Og så er der nogle skyttegrave her, vi kan bruge til at holde skansen. Haha, ha. Det er jo sådan næsten en skanse. Død! Nej, se her. Der er en til der. Jeg tror, det er lige før, vi burde sætte sådan en counter på, hvor mange kills jeg har, for jeg kan ikke engang selv holde styr på det. Fordi jeg er ret god til det der spil, synes jeg selv. Åh, oh, døde han ikke? Det var en anden, der døde der. Hvor blev han af? Han er her. Og der døde han også. Ja, vi sætter simpelthen en counter på, hvor mange kills jeg får, fordi at jeg er altså ret sindssygt til det her spil, men vi skal lige have noget ammo.
sådan her, og vi reloader lige. Nu står der simpelthen, at vi har captured 25% af det. Og hvis der er nogen af jer, der har lyst til at prøve at spille, så skal jeg nok lægge det i beskrivelsen. Et link til den Steam side. Så kan det være, at vi faktisk kan prøve at spille, jeg kan prøve at spille det sammen med jer. Det kunne være. Fordi det, jeg synes faktisk, det er ret sjovt, det er sådan. Det er lige før, vi burde lave sådan en kill death ratio counter, altså. Fordi at jeg er ikke død endnu, og jeg har fået sådan ret mange fucking kills. Gider han at dø? Ja, tak. Jeg vil lige stå bare bag fjendens linjer. Hvor blev han af? Nå, han døde simpelthen. Det var da også uheldigt. Nej, døde han ikke? Åh, shit, han er her stadig. Ligger også lige nede på jorden. Og håber på, at vi ikke dør. Jeg har simpelthen brug for noget medic her. Okay, der er ikke nogen af dem, der har set mig. Lad os prøve at komme tilbage for noget fat i noget medic her. Det er lige hernede. Åh! I kan simpelthen se nede i venstre nederste hjørne. Jeg skal nok lige sætte en pil ind. Der kan I se min health bar, den healer. Og der er en enemy her. Ah, det er da dårligt, det der. Nej. Jeg har ikke flere skud. Hvorfor skød han mig ikke? Jeg havde ikke flere skud. Er han fucking dum? Nå, det er han nok. Sådan her. Ammo. Okay, hvor bliver min mate skudt fra? Dø. Jeg skal lige have noget mere ammo. Kom så. Merci. Og hvis I ikke ved, hvad merci betyder, så betyder tak på fransk. Ja. Wow, han fik mig! What? Det var min første døde ud af hvor mange? 15 kills eller sådan noget. Jeg ved ikke, jeg har ikke engang talt på det. Det er derfor, der står en death counter hernede i højre nederste hjørne, for der kan man alligevel ikke se noget vigtigt. Jo, man kan se skuddene. Så står den nok ikke der. Ups, jeg dræbte min mate. Det var sgu meget undskyld, det var ikke meningen. Det var også uheldigt. Jeg kan så se, der er en herovre, der prøver at attack vores sted. Eller det er jo ikke vores, men... Så... Det her, det er jo ligesom fra 2. verdenskrig, under 2. verdenskrig. At, hvad det hedder, man kæmper egentlig bare om området. Tyskerne havde nok allerede det område, det kan også være det område, der ikke er besat endnu, og så er der bare... Ej, nej. Fik ham! Nej, jeg er død igen! Holy shit, nummer 2! 2 gange er jeg død! Ja, lad os bare deploy igen. Altså, vi har jo allerede vundet. I må gerne skrive i kommentaren, hvis der ikke gerne vil se mere af det her. Ellers så bare smid et like, så tror jeg, det er derfor, jeg har gjort det. Fordi at jeg nyder at spille det her spil, og jeg nyder at lave mere content med det. Jeg nåede engang at dræbe ham. Wow. Men vi capturede det. Jeg kan så se, det var allerede et russisk område, ligner det. Jeg rater lige den her battle 5 stjerner, fordi jeg fik fucking mange. Fik vi nogle credits og sådan noget. Og så lige før vi kan snart købe den her sniper ting. Men ved hvad jeg vil sige? Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi at du har set med på den her video. Og som jeg sagde tidligere, hvis du godt kunne lide den her video, så skriv det i kommentaren og smid et like. Men først nu, fordi nu ved du, om du godt kunne lide videoen. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du så med. Og vi ses i min næste video. Okay.